Hvad siger du? Caleb, hvad siger du? Bitte lort. Hvad? Hvad siger du? Caleb, hvad siger du? Hvad er det for noget? Caleb, hvad siger du? Bitte lort. Bitte lort. Hvad siger du? Caleb, hvad siger du? Hvad siger du til mor? Bitte lort. Hvorfor er det det? Bitte lort. Bitte lort. Sådan. Hov, hvad er denne Sanne? Hvad er det, det er? Sanne. Hvad er det? Er det Hvad er det? bitte lort? Bitte